Det var dog ganske besynderligt. Hun boede på et hejeslot, hejeslot, hejeslot. Hun boede på det hejeslot, hejeslot. Så kom den onde fi derind, fi derind, fi derind. Så kom den onde fi derind, fi derind. Der voksede op en tjørnehæk, tjørnehæk, tjørnehæk. Der voksede op en tjørnehæk, tjørnehæk. Så kom den unge kongesøn, kongesøn, kongesøn. Så kom den unge kongesøn, kongesøn. Alle mand, på gang!